Altid, drenge, husk det her for evigt. Hvis du vil ind på alle klubber i Danmark, så skal du sige god aften til dørmanden. Det er broken, drenge. Hvis du siger god aften, du kan ikke afvise en person i døren, der siger god aften. You feel me? Det er bare et anstændigt menneske, der styrer på livet, der siger god aften. Det er en hidden regel, drenge, men nu ved I det. Jeg glæder mig fandme til den der burger, drenge. Jeg gør. Big Burger, 15 minutter. Hvem er det, jeg har på holdet? Det er Julbo! Det er Julbo, jeg har på holdet. Manden spiller Crackers, eller Crackers main. Crackers er så broken lige nu. Ej, hvor du lort, Julbo, du er. Holy shit, så I det der? Faktisk cold engage det der. Faktisk rigtig cold engage det der. Det er lowkey en enkel måske, når man bliver sleepet og sovet. Og så bare flip den og hoppe ind. Du skulle død, min bror. Så det her. Åh, det er huge det der. Jeg får også assist her. Jeg får killet. Nej, sindssygt det der. Hvor man hørte om opinion om fitness. Min opinion på fitness, den har faktisk ændret sig lidt i løbet af tiderne. Til at starte med, der følte jeg, at man tog i fitness, fordi man gerne vil score flere damer. Og det mener jeg stadigvæk delvist af en del af folk, størstedelen af folk, der træner, det er for at score damer. Men respekt til folk, der træner, fordi de bare gerne vil være sunde, sådan, så de kan gøre andet i livet optimalt. You feel me? Men jeg vil skulle sige, altså hvis det er, at du føler, du skal træne for at kunne lave damer, så er det GG. Så er det GG, bror mand. Det er meget mere free, det er legit meget mere free at bare hvile dig selv, så laver du damer, bror. Det er facts, drenge. At hvile sig selv, det er den mest broken angle til at lave damer. Hvor langt er du for GM? Vi ligger til at ryge ned i GM nu, bror. Det er en fiesta, det her. Ja, jeg har set det der, alt det der med kick og sådan noget der. Jeg er rimelig sikker på, der får du 95% af pengene for din subs. Det er alligevel kinda crazy. Men på samme tid, så virker det sgu lidt f***et alt det der sker derovre, not gonna lie. Jeg har svært ved at se, hvordan kick nogensinde skal tjene penge, right? Altså, men I guess de ads, de vil have, det er kun sådan noget der gambling og porno, så eller hvad? Folk får blowjobs på kick og har sex og ser porno og siger endordet og alt muligt. Det er meget mærkeligt. Men ja, det har vel også noget at gøre med, de skal jo bare have folk til stream gambling. Nice, jeg tager det. Han er død. Huge det der. Fuck, det er et shutdown. Hvor er det godt det der. Også det der med, jeg kan ikke se, hvordan man nogensinde kan få lov til at streame Super Bowl. Det var den, altså jeg er rimelig sikker på, at der kommer til at ske noget retssag noget. Men altså, jeg forstår godt, hvorfor creators rykker. Alt har jo sin pris. Folk kan købes. Folk kan købes nu til dags, drenge. Hvis Kick, de kommer og sagde, hey, du får 5 mil om måneden for at streame. Farvel, min ven. Farvel Twitch, det var en fornøjelse at have jer ombord på vognen. Hvis det er du får, lad os sige man har 10 millioner i hånden på sin konto, så er du set for life. What? Altså hvor, jeg forstår ikke helt hvad det er vi spiller rundt omkring lige nu. Hvis jeg havde 10 mil, vil jeg bruge dem alle på mig selv. Ingen andre udover det. Hvis det er alkohol, så kan det lige gå. Men køber jeg det, jeg mangler, gemmer resten. Jeg har ingen idé om, hvad det var, jeg lige læste. Men gør det, tænk på, mand.
Om, jeg havde nok ikke, helt ærligt, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg havde nok ikke retarret min mor, hvis jeg fik 10 mil. Fordi min mor elsker arbejde. Ja, hvis det var, hun havde et whack arbejde, så havde jeg måske ikke gjort det. Men var det et mødt lemon-sang? De er low. Lad os spille den. Nej. Bro, hvad laver vi? I guess we canceler Drake. Kæft, hvor spiller Julbo dårligt der game. Holy shit. Mathilde eller Kokyo? Mathilde, fordi Kokyo, det kan godt blive lidt kvalmsk. Men Kokyo, et glas er goated. Uha, Julbo. Jeg ved godt, du kan høre mig lige nu, bror. Du lugter sgu af lort der game, elsket. Det, jeg synes, det der nede ved Kokyo, det er det ikke er specielt læskende, i my opinion. Det er sådan, næsten som om, du drikker noget smeltet chokolade. Hvilket er, selvfølgelig smager godt. Men det er bare ikke sådan, ah. Mener du det her? Nice, de får ham der. Nice, det er cute, det er kæmpe shot. Annie! Nice, sindssygt det der. Jeg er hjulsygt ringen, jeg kan faktisk godt give lidt damage. Det er den trade tager vi, hvis det var en tid. Lækker heaven, now the boss is going. Han er ikke nogen flash, han er død. Nej! Mener du det der? I guess vi får ham. Jeg får også en flash. Huge det der. Vi vinder den fight. Det er et huge call der. Lyt til mit call. Lyt til mit call. Jeg er challenger. Jeg spiller for Hillerød e-sport. Kom. Hvorfor ikke? Det er så kæmpe fornøjelse, det er der. Det er en kæmpe fornøjelse. Hvis han ikke er old, så burde han ikke kunne stille. Nice, drengen. Det er honest game, det der. Vi er low-key tilbage. Fornøjelse. Ikke især til det Hobro Viking shot calls, drengen. Ikke sår på det. Okay. Nice, drenge. Giv mig et til fucking win. Kan vi vente her? Hvor mange wins for at forblive chal? Jeg tror, vi skal have et mere end det her. Jeg er rimelig sikker på, at vi skal have et mere end det her. Nice, lækkerheden. Hvis vi får et win mere her, så er vi i hvert fald sikker. Nej, sindssygt det her. Ruller op i tanktop med en svane flex. Fuck de andre streamer, du ved jeg er up next. Dropper hele timen, det er dagligdags. På toppen af bordet kunne ikke overfældes. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Rider nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit i andre ligner smør.